Halløj, Svik her, og velkommen endnu en gang ind i Sviks verden. Yeah, det her er den Minecraft-server, som jeg har sat op, og som man kan få lov til at være med til at bygge på, hvis man er inde på Discorden, og man har nået den rank, der hedder matros. Det vil sige, at man skal være level 30, og det tager altså lidt tid. Det kan jeg lige så godt sige, det bliver man ikke på 14 dage eller en måned. Det tager flere måneder, og man skal være rigtig aktiv. Og så skal man også være en sød person, for jeg holder lidt øje med, hvem det er, som nærmer sig, og om det er nogen, som jeg synes virker rigtig, rigtig dejlige og søde. Fordi hvis jeg synes det, så får de lov til at komme herind. Så kan man søge om det, og så kan man komme herind. Og hvis man vil ind på Discorden, jamen så er der jo altid et link nede i beskrivelsen. Og beskrivelsen er altså den tekst, der er nede under videoen, venner. Det nytter ikke noget, at I nu i kommentarfeltet spørger, hvad er linket til Discord, Svik? Det står der. Jeg magter ikke at sidde og skrive det også. I bliver nødt til lige at læse det, eller bare klik på det, hvis det er. Men i dag er en helt speciel dag. Det er en lidt speciel video, og dem af jer, der har fulgt med i rigtig længe, ved godt, at den 7. marts, det er en speciel dag for min kanal. Fordi det er dagen, hvor jeg har fødselsdag. Altså, min kanal har fødselsdag. Nemlig 3 år. Jubi! 3 år har jeg lavet YouTube nu. Det er lidt vildt. Jeg synes, det er lidt vildt. Jeg føler faktisk nogle gange, at det er meget længere tid. Så og prøv lige at forestille jer. Vi er næsten op. Det kan godt være, at vi har nået 21.000 subs nu, når det er, at den her video kommer ud. Det ved jeg faktisk ikke. Det er ikke umuligt. Måske. Jeg ved det ikke. Men 3 år, venner. Hold da op. Og næsten 1.500 videoer. Det er helt sindssygt. Men jeg tænkte, at det skulle være sådan lidt specielt video. En lille smule specielt. Ikke alt for specielt. Jeg vil lave nu her på kanalens fødselsdag, og jeg tænkte, at jeg vil ikke holde fødselsdag alene. Jeg har bestemt mig for, at hvad er bedre end at have menneskets bedste ven med i den her video? En hund! Så... Hej! Hey! Hey, den mandige hund! Hey, og ikke bare en hund. Ikke bare en hund, men den mandige hund! Den mandige hund skal være med i dag. Velkommen til. Yeah. Det var rigtig hyggeligt, du gad at være med på den her video her. Fordi yeah. Det er jo noget, det er jo altså noget af det, som jeg rigtig godt kan lide. Jeg ved godt, det ikke er alle mine videoer, der er nogen med, men jeg elsker simpelthen, når det er, at jeg kan have nogen af jer, der kigger med til at være med i videoerne og spille med mig. Det er det, jeg synes, der er fedt. Det synes jeg også. Ja, og Mandy Hund, han er en af dem, der har kæmpet sig op til matrosrangen. Ja, det har godt nok taget lang tid. Det har taget lang tid, ikke også? Jeg ved faktisk ikke, hvor lang tid det har taget, men det har taget lang tid. Det har det. Det var heldigt, at Wolf han havde fået bygget noget af indgangen her til vores zoologiske have, så jeg lige kunne finde dig hernede. Ja. Ja. Nå, men vi skal kigge på noget i dag. Vi skal kigge på noget af det, som jeg faktisk fik øje på i sidste video, som vi ikke havde tid til at kigge på der. Det skal vi kigge på i dag, yes. Det skal vi. Jeg kunne virkelig godt tænke mig snart at komme i gang med den zoologiske. Jeg har virkelig en god idé til den her zoologiske have. Det er... Hvis jeg nu fortæller dig det, ikke? Så kan det være, der er nogen, der hører det. Det kan være, der er nogen, der ligger på lur. Og det duer ikke. Nej, fordi så bygger de det bare. Nej. Så jeg må hellere tie stille. Ikke fordi jeg ikke stoler på dig, men der er ører overalt. Ja, det er der. Lad os komme ned. Vi skal ned til det her luftskib. Jeg ved ikke, om du har set det. Det har jeg. Det er lige den her vej. Lad os flyve derned, og lad os prøve at kigge på det. Fordi det er det, vi skal i dagens video. Vi kan lige se en gang. Og Mandy Hund, han er... været rigtig, rigtig flittig, fordi det er ikke så meget vinter mere, så vi er ved at fjerne sneen, og det er faktisk en mandig hund. Han har brugt 3 timer på at fjerne, for eksempel den sneen her ved kirken. Ja. Det er altså godt arbejde, det vil jeg sige. Det er det. Godt arbejde. Hvad er det der er herovre? Hvad er det, der kommer op over mit hus? Det kan jeg ikke lige huske. Der er en luftballon, eller hvad? Eller hvad? Ja. Den ser mega godt ud, mand. Det er luftballonen op til den der luftskib. Op til luftskib. Ja, det er det nok. Altså, det er silver, der har... Hvordan skulle man ellers komme derop, jo? Nå, nej, man, det ved jeg heller ikke. Men nu er vi heldigvis superkræfter, så vi kan bare flyve her. Ja, prøv lige at se en gang, altså. Det er jo helt sindssygt, altså. Silver og gamle luftskibs. Ja. Luftskibsbyggeri. Ja. Det er helt sindssygt, det her. Hold da op. Det er det. Det er flot. Og meget stort. Også det. Det vil jeg sige. Hvad står der her? Til mig! Der er noget til mig! Hey. Det kan jeg også, det der, tror jeg. Okay, jeg kan også kaste mig snibbold. Ja. Okay, nej, det er ikke jul mere. Nej, det er ikke jul mere. Hvad er det? Hint 3? Hvor er hint 2 så? Og hint 1?
Ej, lad nu være med det der. Der. Vi smider en bue i. Jeg skal ikke bruge en bue. Okay. Lad os lige se. Er der hints? Hints til hvad? Ja, det spørger jeg også om. Okay, det kan godt være, at det her det ikke er noget, vi skal kigge på endnu. Lad os lige prøve. Vi kigger lige. Her du styrer, man, så tror jeg. Okay. Jeg putter lige det ned i kisten. Det tror jeg, vi skal putte i en anden video, fordi det, jeg tror, de er i gang med at lave et eller andet. Det er garanteret Silver. Hun elsker at lave de her ting og sager her. Vi tager, ja. Vi kan tage vores bue. Ja. Så det skal vi ikke i dag. Vi skal ikke kigge på hints. Men her er styrer man op. Ja. Okay. Ej, hvor er det fedt lavet. Prøv lige at se. Det minder mig lidt om det der piratskib, jeg har inde i det der spil Atlas, jeg spiller. Der er også noget stort dæk. Der mangler lidt kanoner. Men så er det til gengæld sådan et sted, hvor man kan sidde her og spise en kage eller noget. Og ja, vi skulle have kage. Vi skal lige spise en kage. Ja, jeg har faktisk en kage. Jeg har chokoladekage. Her. Der er lige et stykke chokoladekage til dig. Værsgo. Fordi vi har jo 3 års fødselsdag, så det skal... nej. Jeg lider højdeskræk. Du skal ikke gå derud. Der er langt ned. Der er virkelig langt ned. Nej, det er ikke så godt, du lider højdeskræk. Det er det faktisk ikke, hund. Det er faktisk noget rigtig skidt. Men lad os lige prøve at se. Der er altså dækket herop, og der er sådan en styretingeling. Og så er der en kahyt herinde. Eller hvad? Ja. I skal have pyntet lidt mere op, venner. Ja, det skal jeg. Ja, det skal der. Lad os gå ned og se, hvad der er hernede. Det er lageret, tror jeg. Ja, der er plads til lager her. Ej, det er altså det er virkelig godt lavet. Hvad er det her? Er det et hemmeligt lager? Der er noget reds. Der er alt muligt her. Det kan være, vi skal prøve. Det kan være, der er noget, som man kan trykke på. Eller hov, jeg skal lige ned og gå igen. Der er en knap. Der er en knap. Jeg trykker. Du trykker. Okay. Okay. Jeg ved ikke, om det, hvad der skete. Skete der noget? Prøv lige at trykke igen. Ja, jeg trykker. Er du klar? Ja. Jeg har trykket. Ja, okay. Jeg kan ikke se der. Jeg kan ikke se nogen som helst forandring nogen steder. Det kan være, at de ikke er færdige med at bygge det. Det kan være, at vi får tidligt på den. Åh, ja. Og det var meget smart, det der, hva'? Så kan man lige stå og kigge. Ja, så er der frisk luft. Det er aircondition. Det må man sige. Jeg synes, det ser virkelig godt ud. Nå, men er der andet? Det gør det også. Altså, jeg forstår ikke. Det ser virkelig godt ud. Man kan ikke komme derhen, eller? Hov. Hvad? Hvad var det? Hvad var det? Prøv at gøre det igen. Men du bare håndtaget dernede. Men jeg prøve at hive? Prøv at hive i det. Hvor sker der noget? Altså, der sker helt sikkert noget, men jeg ved ikke hvad. Oj, og jeg kan se det. Kan du se det? Hvad sker der? Alt muligt ryg. Dernede, der er et eller andet, der rykker sig. Nå, dernede. Okay. Lad os lige prøve at se. Lad os lige komme ud. Jeg tror, jeg ved, hvad det er. Okay, det kan være, du lige skal blive derinde. Jeg tror, det er... Er der en propel et sted? Ja, det er dem her, der bevæger sig. Okay. Jeg ved ikke lige, hvad det skal forestille, men det ser mega godt ud. Jeg ved ikke, hvorfor det skal nok forestille at være, at den får noget kraft, sådan som kan lette eller lande ting og flyve fremad. Den flyver ikke rigtig så meget. Nej, det er jo Minecraft det her. Men det ser mega godt ud. Lad os bare gå ned. Så går den i gang igen. Lad os bare gå ned og få slukket for det der, for det larmer lidt. Det larmer lidt. Det er godt. Det er godt. Kan jeg nå den nu? Okay. Okay, det bliver ved. Hvad er der hernede? Der er lige et armor. Okay, der er sådan en armorstand. Jeg synes faktisk, det er mega... Det er kaptajnen, der står dernede. Det er kaptajnen, okay. Han står bare der. Og solen er ved at stå op. Og der er et hul herop. Hvor kan man komme ind i? Okay, der er ikke så meget. Ej, der skal helst ikke være noget. Det er lidt svært, Svig. Det kan vi, det ved jeg ikke lige, om vi kan finde ud af. Skal jeg lave endnu et hul? Nej, vi skal ikke ødelægge noget. Og sådan der. Det ser også godt ud. Det er flot. Det er godt. Det er godt lavet. Det er godt lavet, gamle og Silver. Det vil jeg sige. Det ser virkelig godt ud. Ja, det er det. Og hvis det er i øvrigt jer, der kigger med, hvis I tænker, at der er en lille smule ekko, så er der altså lidt ekko hos den mandlige hund. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg ved heller ikke. Fordi han har headset på, så det er ikke fordi han har en højtaler stående. Men åndsynligt så giver det lidt ekko. Det beklager, men sådan er det. Det er bare ærgerligt, for jeg vil lave video med den mandlige hund, når det nu var, at det var muligt. Det er lang tid siden. Det er rigtig lang tid siden.
Så det var fedt. Jeg synes, at det var fantastisk. Jeg kiggede lige for at se, om der skulle noget andet vildt spændende. Jeg tror ikke, der er sket så meget i virkeligheden her på det sidste. Vi skal have sparket lidt liv i folk igen. Vi skal have bygget noget mere herinde. Men, ja, og fjernet en masse sne. Ja, vi skal have fjernet sneen også. Vi må have nogen, i gang med at fjerne noget sne. Kan vi mødes op på dækket af den her rumting, skulle jeg til at sige, den her luftballon? Luftskib. Ja. Og vi mødes hernede, hvor det ikke larmer så meget. Fordi det magter jeg ikke at høre på. Skal vi se en gang her. Det var simpelthen alt, hvad I får for i dag, venner. Jeg ved godt, at videoen ikke er særlig lang, men sådan er det nu engang. Men tusind tak, fordi at du har været med og på en eller anden måde... kigget med, og på en eller anden måde være med til at fejre min 3-års fødselsdag, og tak fordi du var med, den mandige hund. Det var mega pænt af dig, at du gad at være med og spise et stykke chokoladekage sammen med mig. Og, den smagte godt. Ja, den var god. Det er også, hvem var det? Det var jo Juni, tror jeg, der havde bagt den. Jeg har glemt, det skal jeg ikke sige på video, at jeg ikke kan huske, hvem det var, der havde givet mig. Ej, jeg tror, det er Bostrøm, der har givet mig gaver. Men venner, smadre like-knappen, hvis I gerne vil se mere herindefra. Ja, gør det. Join Discorden, hvis det er, at du på et tidspunkt gerne vil spille med herinde. Og ellers, så pas rigtig godt på dig selv. Og have en mega fed dag, og så ses vi. Hej hej! Hej hej!